Hej, jeg sidder her med den nye Nikke Diesel R, som er en ny model af Nikke Diesel-serien. Den nye model den har en letvægtsbar, så det er 10 gange nemmere at lave bar, findes andre tricks med det, hvor du skal bruge bar. På det nye Nikke løbehjul, der har de skiftet aluminium, så det vil sige, at du får 10 gange stærkere og mere robust aluminiumstykke, end det du gjorde forhen. Og det er stadig den samme vægtklasse, så du får ikke et tungere løbehjul i den grund, du får bare meget mere robustet. Løbehjulet kommer med en quad clamp. Headtypen den er selvfølgelig integrated, så coolerne der sidder herinde, de er helt beskyttet, så der ikke kommer grus og snavs op. Så er det et SCS kompressionssystem, der sidder på. Og det er igen, det er lukket helt tæt, sådan så at der ikke kommer noget snavs deroppe i og ødelægger kompressionssystemet. Løbhjulets fulde højde det er 84 cm, og det er beregnet til de lidt store fyre, der skal bruge det til at lave tricks. Hvis du er en lille fyr, som ikke er så høj, så kan det godt være, at du bliver nødt til at save styret lidt længere ned, sådan så du tilpasser det efter din højde. Løbhjulet det er utroligt let i forhold til dens holdbarhed. Desværre er både fået et letvægts løbhjul og et holdbart løbhjul. Men det får du på det her. Det er både rigtig let, og det kan holde til, at man kører det hårdt.